mega svømmetur i verdens mindste hav. Så var meget sødt. Ja, meget lækkert også. Vi er på vandretur i Bjørneland, og vi satser på, at vi ikke bliver spist. Thor han sørger for, at vi larmer, så der ikke kommer nogen bjørne hen til os. Og nu går vi op på grænsen mellem Bosnien og Kroatien, og vi er de eneste mennesker heroppe. Ja, vi blev advaret lokale på vejen, når vi skulle holde på bjørne, så ja. Vi har gået og banket på nogle grene hele vejen. Ja. Og vi har lige så set nogen. Ja. Ej, og nu glæder vi os til, at vi kommer op til toppen. Ja. Og så skal vi se en gammel militærbase. Ja, derovre. Så er vi i Plitvice, med de smukke vandfald og det turkise vand. Hvad sker der, Thor? Vi er kæmpe kø af køer. Vi har bare ko.